Okay. Jeg har mødt modstander, medgang og en helvedes masse løse ender. Fået fortalt, jeg var alt fra en taber til den fødte venner. Hils på mange søde kvinder og deres hjernedøde veninder. Mange vil gerne kysse med mig, andre havde lyst til at tage den længere. For de synes, jeg er en charmetrol, du ved, sådan lidt på min egen facon. Dit idol var en slags kontaktannons, det her det er mere som et parforhold. Eller måske det lidt med hende, at jeg blev ældre, ligesom alle de andre siger, når de ikke har noget at rappe om længere. Jeg er stadig dreng fra bærst i klassen. Han der drillede pigerne, slås med drengene og gjorde lærerne stresset. Hvem har nogensinde troet, at han skulle blive færdig uddannet? Selvfølgelig ikke en mønsterelev, for det lærer vi ikke på landet. Men jeg kan tune en knaller. Som barn var jeg dum som en dør, nu er jeg i hvert fald ældre end nogensinde før. Har et okay job med en nogenlunde løn, og er god til det modsatte køn. Delejligheden snotter for søerne, hvor meget min rødvin holder den kørende. Kan du ikke lide det, må du holde dig for ørerne, eller brug for dine børn til at stoppe med at høre det. Jeg boss for mit eget selskab, og jeg signede mig selv. De, der vil med på min vogn, er hjertet velkommen, så længe jeg bliver kendt. Og så skal jeg også lige have lavet en video, hvor det regner med penge. Og ej, jeg får glemt en veldrejet model, der sammen med mig i en seng. Og så kan haterne sgu hate løst på Facebook en læg, mens jeg knaller rundt med et par tøser, der synes, at skægstufa skæg. Det kan bander, svogl og bandløs maus, manden for oven. Men jeg retser kummer på banegården, for jeg bukker under for janteloven. Det er ikke, at jeg lider af storhedsvandvid eller sådan noget. Det er bare det, at jeg ved, at min flow og min mor sætter ord sammen på, er dope. Når jeg går på scenen og beatet begynder, er det som om, at englene synger til melodien af klingende mønter lige ned i min punkt. Men jeg er ikke dum, det er en underbetalt profit, så for pulet mange penge er der ikke at hente i det her undergrundsrapmusik. Så hvordan kan man sælge ud, hvis man nu har lyst til at lave dansehit? Det hedder udvikling, goddamn, det er ren logik. Jeg vil skrive en sang om gø og gokke med en pige, der synger dårligt, hvis jeg føler for det. Fuck it! Forestil dig at skrive den samme bog igen og igen, og så spørg mig en gang til, hvorfor jeg er gået hen og blev poppet. Jeg synes ikke, jeg er poppet, men jeg ved, der findes folk med holdning om, at hiphop stoppede The Dre og at lovers med håndklæde. Hiphop er ikke død, hiphop slænger sig hjem på min sofa, hvor hun spiser fritter og drikker vin og dåse cola. Vi har det godt, mig og hiphop, jeg skulle hilse. Det er ikke bare fisk, jeg skulle virkelig hilse og sige, hun savner. Hun er ikke sur på hverken Niklas, Jesper, Liam eller Niels. Hun er sur på hiphop-politiet, fordi de ikke vil have hende skils. Jeg er selv en fan, synes 90'erne var genial. Shoppede sig der som en bindegal. Poede derhjemme og fik det helt betalt. Ikke at jeg vil sætte al hiphop op på en pittestal, men ingen andre genre rapper mig så rent. Derfor rapper jeg selv i et band. Mit band hedder Super Jan. Vi har 18 års jubilæum. Fortsætter vi sådan som nu, så bliver vi aldrig nogensinde umodern. Jeg er gået fra det arveste pis til en fortræffelig rap artist. Både ude på download, lak og disk. Jeg er tilbage, tak for sidst.